afgørende finale i Robinson 2010. Det står imellem Pekolaj, Bobita, Fritz og Karsten. Hvem mon der vinder de 100 dask? Velkommen til Robinson 2010. Kom nu, Karsten. Fucking pis, lort af helvede, vi lever i! Rolig. Rolig. Karsten, du snyder. Vi lever i år 2010, og ikke år 2002. Årstiderne skifter ligesom. Jeg skål. Ja, jeg bliver sgu godt med noget rigtig fastfood igen. Det kan jeg fortælle dig, det gør. Det er længe siden. Noget mad med en ordentlig kød i. Ja, for helvede. I love it. Op her! Kom så for de bukser op, min dreng. Det er jeg ked af, far. Så er der med. Hvad fanden siger du til mig? Ja, du luk sgu da også langt, når du også hiver noget let. Hvad var det selv, Iceman? Hey, rolig. Sæt jer nu ned. Vi skal have en hyggelig picnic. Rolig nu, er jo ved at min gris. Altså, vi hentede McD-mad, fordi vi var pissulten. You know, I just love food. The food from McD is just perfect, I tell you. Så da vi havde hentet vores mad, spiste vi den. Og jeg kan satme fortælle, at de blev sure. Very angry. I giver mig stress. Okay. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg lider af stress og rengøringsvand. Jeg har bare lidt for lidt tid i min hverdag. Og så synes jeg, der er virkelig beskidt dernede. Man kan bare det en væk, man kan... Jeg har fundet et brev! Og måske... Kom og se, jeg kan ikke... Har du ikke læst, farmor? Kære Fritz og Pekolaj, plus de løse. Mød mig på øen Knoldø. Jeres elskede Jakob Knaldberg. Kys, kys. Nu er tiden inde, og deltagerne er klar til kamp. Så er spillet i gang, og terningerne er kastet. Yes! Jeg fik Yatzy, mand! Fuck! Lær det! Jeg vil se noget disciplin! Sæt i gang! Hej Svend. Skal du snart have unge? Ej, hav lige op. Jeg står i sms med min søster, der lige har vundet Paradise, ikke? Amalie. Ej, det var et fuldt op i kælling. Hvad siger du, min søster? Man kan bare det hele væk. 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 I er klart de stærkeste, jeg har haft inde i Robinson indtil nu. Der er gået 8 timer og 58 minutter, og ingen er faldet ned endnu. Kæft! Hvad havde jeg for det? No, my pig! You can't fall! I'm the Frenchiator. Jeg kommer her fra Sønderjylland, og jeg skal fortælle lidt om mine dyr. Først har vi taget en ko med. Den er rigtig flot. Jeg siger, om malker den er uden faktisk. Så har jeg en gris med. Den er også rigtig flot. Men nu skal I høre. Klokken er faktisk 6, så jeg skal malke. Svineinfluenzaen er. Hey! Yes, man! Jeg er ikke en drama queen anymore! Jeg har vundet Paradise, eller Robinson, hvad fanden? Jeg skal hjem til Amalie, min 100 dask, mand! Må jeg godt gå ned herfra? Kom her, så skal jeg give dig det første dask. Fanden laver du? Kom her, du skal også dreje under for det!
livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémon og fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå. Lede overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Pokémon, du skal fange dem. Vi gør livet til en leg. Pokémon, vi følges ad og kæmper for verdens fred. Pokémon, du skal fange dem. Det kræver både mod og held. Vi må bare hjælpes ad. Pokémon, jeg skal fange dem. Pokémon. Han siger jo til mig! Ja, du look sgu da også like en Russian roulette. Vi er kommet til den afgørende finale, og vi skal se, hvem der vinder. Den store, fede idiot, der snakkes i det her lortelort. Børge Svendsen, han stod. Ja, der er sød at være lidt quiet.